Jeg vil altså virkelig med sjov piger, og så er det nervøs. Nej. Ved I, hvad man gør, når man lige har slikket glat på bære fisse, drenge? Læg tilbage i barnevognen. Yes! Nej! Ja! Bido, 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 bido. Ja, det er farligt, det der. Ja. Mit navn er Ravner, der ved tavler, følte, der skal lavne, Det tror jeg fandme ikke. De der betonskider, de har bare sagt meget grimt om os. Der stod 3 vagter, de var meget glade for, at der spillede, men de opdagede, at vi har pisset i en pose smidt ud på vejen. Så var de ikke så glade. Især efter, de har taget fat i posen. Og vi griner. Ikke